herfra over til Flabro Speedway-bane til åbningen og forberedelserne til den nye bane. Her ser vi Svend Rasmussen i gang med at stille hegnet op. Og nu ankommer Christian Andersens traktor. Vi skal ned og planere banen. Der er nogle traktorer, de har jo travlt, det skulle laves. Banen skulle laves klar i løbet af 2 måneder. Der tog Christian Andersen og stod skuer ud over pladsen. Ja, de lavede fundamentet til flagstangen. Så går gravmaskinen i gang. Det var jo temmelig sumpet derude. Så derfor så vi pumpen midt på banen, der pumpede vand i døgndrift. Der er Christian Andersens ingeniør, Carlo Fransen. Han dirigerer hele arbejdet derude. Det var et projekt, som Christian Andersen var meget stolt af. Det er nu turistbåden, sejl mellem Randers og Flabro. Ja, og pumpen nok slut nål. Ser vi, hvor det fosser ud i jorden. Og så skal parkeringspladsen ordnes. Og der har vi altid nerver på, for det skulle jeg vente til en af de sidste dage, for at der endelig kunne blive så meget korn som muligt uad. Det var før mig i tærskerne stig. Og vi var så nervøse for, at traktoren skulle køre fast derude med selvbinderen. Hvad mange biler gjorde, og mange gange vi måtte have faldt ud og slæve bilerne fra parkeringspladsen. Det var en af brødrene dit lav. Der ser vi skummeren. Sysler.
og sølvsten sætter stramt til startgrinden. Da de ved at lave startgrinden. Ja, Christian Skovfoged, Niels Wermstrøm og Axel Eristrup i regnfrakken. Og Svend Rasmussen. Bag ved startgrinden står Svend Rasmussen og Christian Vennerby. Nogle af de mange hjælpere. Ja, Niels Wermstrøm. Axel Eristrup. Der er Gunnar Pearsen, og der kom... Der var Knud Christensen, fiskemanden, der var kasserer i Randers Motorsport gennem mange år. Der er Christian Christensen, skovfoden, og Georg Jespersen, formanden. Christian Andersen igen. Vi skal se, om de gør det ordentligt. Han får en ordentlig sug af cigaren. Og det er jo datidens vejtrumler. Der laver de vejen ned til parkeringspladsen. Det var jo lidt andre lastbiler, de havde dengang. Dengang var det jo stadigvæk folk med skovl og greve, imod som i dag, hvor det hele skal er mekaniseret. Her graver de ud til pladserne, til toiletterne. Der kan opstå noget spring i filmen herefter. Da der både er optaget sort-hvide film og farvefilm, de kan godt være lidt sammenblandet indimellem. Gamle jernbanedæmning, de graver i. Det bliver brugt som opfyld. Der ser vi Christian Andersen med vejtrummen igen. Det er Christian Andersen, der selv bruger skovlen. Nu skal det til at være værdigt nu. I dag er de så langt fremme nu, at de kan gøre startstedet klar. Der ser vi ingeniør ved Christian Andersen, Carlo Fransen. Christian Andersen selv med ryggen til. Der er Christian Andersen i gang med riven for at få jævn. Ja, Eristrup. Og Vennerby. Og Niels Wermstrøm, der er kommet højt til hver sidste startgren. Der bliver kigget efter, hvordan vejret bliver. Nu må Svend Aage Bendiksen frem i døren. Jeg har billetdamerne. Her giver jeg jo Jespersen. Ser vi trafikken op forbi krogen. Der kommer
kommer en af Christian Andersens Nuffel-traktorer. Og her ser vi tilskuerpladserne. Og det er krogmanden op fra Flatbro Kro, Jacobsen. Og så strømmer folk ind forbi billetdamerne. Det står en af billetdamerne, eller to af den Ulis. Og Lisbeth. Her er billetdamerne på vej ud til kasser med programmer. Så strømmer folk til. Programmer. Folk de kom tidligt til løvene dengang, og der er jo kommet mange mennesker. Og nogle af dem har selv taget sædepladser med. Der er en af dit laverne. Og officials, det er fra DMU, det er delegeret Henrik Sørensen Silkeborg, stævneleder Svend Aage Rasmussen, tiltagerchef Georg Jespersen, starter Viggo Thomasen, maskintilsyn, chef Anker Bak Sørensen og stævnesekretær Carlo Fransen. Her er Svend Rasmussen i gang med kosten. Der kommer soldaten. Det er, vi er ikke rigtig, hvem det er, men det er en af, kørerne, der er ude og inspicere banen. Og her er officielt, de får armbinden på. Og det første åbningsløb, det startede med en bykamp mellem Aarhus og Randers. Og hvert hold består af 6 mand, hvoraf 3 kører 500 kubik og 3 kører 350 kubik maskiner. Og det løbet køres i 12 heat af 4 omgange, og i hver heat tildelt er 3, 2, 1 og 0 point. Og det hold, der opnår flest point sammenlagt, er vinder af matchen. Det er Viggo Thomasen, lige er ude at inspicere banen. Peter Stål Jensen og Anders på tilskuerpladserne. Nu er der ved at blive gjort klar til start. Officielt har fået de hvide kælelagter på. Her er motorcykelforhandler Niels Ørnstrøm. Der er Gunnar ØB fra Randers Dagblad. Og Sylvestersen, fotograf. Nu kredes startstadiet op. Der er medlemmer fra DMU, blandt andet yderst til højre Poul Sørensen. Og der kredes videre. Det er Peter Søby fra Randers, Christian Vennerby. Søby hilser på Poul Sørensen. Det er Svend Rasmussen og Viggo Thomasen, og en af Amtsavisens pressefotografer.
Det er Christian Vennerby, der holder åbningstalen, Poul Sørensen fra DMU, borgmesteren i Randers, Alfred Andersen. Den ser vi senere i farver. Vennerby takker her talerne og beder borgmesteren om at komme og tage plads i sivognen, for herefter at klippe snoren til den officielle åbning af Flabro Speedway. Jeg siger igen et par ord. Det er det, som vi nu ser i farver, vi før så i sort-hvid. Han tager plads i sidevognen. Nu får borgmesteren udleveret saksen. Vennerby tager plads. Så skal snoren klippes over for åbning af Randers Speedway. Her er Randers hold Christian Dahl, Bent Fransen, Kurt Nørlind, Svend Bak, H.C. Pedersen og Niels Blumensort. Det er sognerådsformand Jens Wiel fra Østervælling, der skænkede Randers Motorsport det flotte flag på kommunens vegne. Så her ser vi det hejse flaget. Hold med holdlæger Harald Pedersen, Knud Nielsen, Robert Christensen, Egon Nielsen, Bent Rasmussen, Henning Krog og Gunnar Williams. Der er Randers holdet stillet op, bliver præsenteret. Niels Blumensort, H.C. Pedersen, Svend Bak, Kurt Nørland, Bent Fransen og Christian Dahl. Nu kører de frem til første start. Her er Niels Blumensort første over stregen. Det er Niels Blumensort Randers. Her er Svend Rasmussen, Svend Aage Bendiksen og Christian Skovfod. Knud Christensen kommer ud af døren. Og Pedersen op fra Falk, kromanden fra Flavro Kro. Her sidder de og nyder frokosten ved åens bred. Det var også nogle hjælpere fra førhen. Første plakat hænges op.
Se, vi flager alene op på volden. Et bue ind over Anders by. Siger pumpen, den pumper stadig. Og så kommer dagen, hvor tilskuerne myldrer til banen. Vi ser mange forskellige køretøjer. Og det var dengang, der var mange motorcykler. I baggrunden ser vi Anders Motorsports banner hænger tværs over vejen. Hver gang der er store løb derude og Sankt Hans stævner. Vi ser her bybusserne fra dengang. Og politiet, der regulerer færdslen. Det var en af turistbusserne. Ja. Der var jo mange motorcykler dengang. Her ser vi kigge ud over motorcykelparkeringspladsen. Bilerne holder over til den anden side. Chef Georg Jespersen med speakeren Christian Vennerby. Svend Rasmussen. Og købmand Svend Madsen. Det var en af officielt. Viggo han inspicerer tropperne. De arbejder. Starteren over til højre ved Viggo Thomasen. Det er standardklassen. Det var et heat med special 500 kubik klassen. Der var igen titagerchefen. Stævnesekretær Carlo Fransen. Christian Vennerby speaker. Der er Peter Søby junior. Han har vundet knallerten. På et af programnummerne.
Peter Søby kom senere til at køre rigtig motorløb på en 500 kubik. Jeg lige kigge ud over publikum. Der er vi igen ude ved billetdamerne. De så ud til, at de har solgt godt. Her ser vi på flaget Randers Motorsports logo, RMS, på vingerne. Og ser noget klip igennem 60'erne med Sankt Hansaftens stævner og sådan noget. Standardklassen. 500 kubik. Er sølvsten ude på traktoren. Her er juniorklassen. Det var som regel Knud Alexandersen, der kørte på traktoren, men han må jeg have været forhindret der. Det er Svend Rasmussen uddelt præmier til kørerne. Her ser vi Kaj Pedersen. Og den første gang vi ser en go-kart på Flakbrobanen. Meget primitiv køretøj. Og for at den kunne gå, skulle han sidde og drykke. Sidde og drykke på kooperatoren. Jeg ser, vi Preben Vold op. Her har vi Søren Juhl. Og Viborg. Det har været forsøgt løb med go-kart og med stokkartløb og billøb. Men det var for hårdt på banen. Så kommer vi til Sankt Hans aften 1960, at Sundgarden trækker op. Og her præsenteres kørerne.
så går den ellers derudad, imens det bliver mørkere og mørkere. Og et enkelt go-kart løb. Og til en Sankt Hans-aften var der altid optræden. Her er en artist. Så brændes der fyrværkeri af. Og så tændes bålet. Og bålet, til bålet blev der sunget af Jørgen Winkler. Ser vi silhuet her. Og bålet, det brænder. Så går vi over til 1991. Jeg har brug for, at han har brug for, at han har brug for, at
guldmedaljerne, så er det nemlig ære. Og så skal vi have en hylde til løbet af Anders, og vi håber at se jer næste år i første division, og vi gør det lige så godt som næsten lige så godt. På klubbladet, det er jo motorbladet, hvor forbinder man skal blive en anden bedste og vigtig, der man kan have en rødse, så vi vil op heroppe, indeholdt.